Jeg er Donald Trump. Og det her, det er også mig. Og nu skal I høre, hvorfor I så skal stemme på mig. For det første, så skal Islamisk Stat elimineres. Der er ingen tvivl om, at dette er en af de ting, som jeg vil gøre alt for. Dette vil være med til at sikre fremtiden for de unge og de kommende generationer. For det andet, så skal den økonomiske fremtid også sikres. Globaliseringen har ikke været alt for god for USA. Vi har outsourcet en høj del af vores arbejderjobs. Derfor vil jeg sørge for, at disse jobs skal vende tilbage fra f.eks. Kina. Ser du f.eks. lige så mange Chevrolet'er køre i Japan, som du ser Toyota'er, der kører i USA? Svaret på det hele, det er mig. Make America Great Again.